Godt, første dag. Her er den første video til de opgaver, I skal arbejde med her onsdag torsdag. Jeg forklarer her de første tre sider. Der kommer til at komme fire sider op, men det er fordi den ene side, den, der har jeg zoomet ind på den ene opgave. De opgaver her, det er nogle, der er supplerende opgaver til det emne, vi arbejder med i bogen. Godt. Den første opgave. Der har vi det her hus op, hvor I skal tælle figurer. Og det første, I gør, er, at I skal farve figurer. I kan se herovre. Bum. Alle trekanter, de skal farves gule. Alle firkanter, de skal farves grønne som et blad. Og alle femkanter skal farves blå som vand. Og alle sekskanter skal farves rødt som et hjerte. Alle cirkler skal farves sorte. Og inden nu er en, der siger noget med, jamen, hold os, den der femkant, den er jo ikke blå. Nej, det er kopimaskinen, der har lavet den farve der. Altså var den faktisk blå. Rigtigt. Men den her farve, så den skal I bare se bort fra. Alle andre femkanter, I kan finde, de skal være blå. Okay? Super. Det er den første opgave. Det næste opgave, der kommer vi herned på det her sømbræt igen. Kan I huske det med alle de her prikker? Det er ligesom et sømbræt. Og på den første række her. Her. Der skal I lave forskellige figurer. I skal lave nogle forskellige trekanter. Og prøve at se, om I kan få det til at fylde så meget som muligt her. Og der må gerne være tre forskellige i det hele. Det vil sige, at der mangler at blive lavet to trekanter her. Her der skal der laves tre forskellige firkanter. Og her skal der laves tre forskellige femkanter. Okay? Se, det var så allerede den første side. Og det bliver værre nu. Altså, det her, det er nok noget af de lette opgaver, I kommer til at se her, fordi der kommer faktisk en side, der bliver rigtig svær, og den kommer vi faktisk til nu. Og jeg vil gerne sige med det samme, at der er nogen, der får svært ved den her. Jeg har elever op i 3. klasse, der stadigvæk har svært ved den opgave her, fordi den er super svær. Men hvis der er nogen, der kan, så er det jer. Nu skal I se her. Siden ser sådan her ud. Og det, jeg gerne vil have, er at koncentrere jer om på den side her. Det er den opgave, der er her, her og her. Den her, den venter vi lige med, fordi den er meget, meget svær. Okay? Så den her og den her. Den opgave her, den har jeg lige taget et mere nærbillede af, så jeg kan vise jer, hvordan man laver den. Og den kommer. Godt, nu skal I se. Vi har nogle figurer, der er tegnet ind her med tern i. Der ligger en figur her, der ligner sådan en T, der ligger på siden. Så har vi en flot firkant her, og vi har en femkant her. Okay? En flot sekskant. Godt. Det vi skal, det er inde i de her forskellige fire områder, der skal vi finde ud af, hvor langt er der rundt om, og hvor langt er der inde i. Det er det, vi på et tidspunkt kommer til at kalde omkreds og areal. Men til at starte med, der hedder det rundt om og inde i. Det her symbol med pile, der kører rundt, det betyder, at vi skal rundt om. Okay? Jeg tænker, vi prøver at lave den her.
Og det her, det betyder selvfølgelig indeni. Vi laver begge to, så I kan følge med. Godt, nu skal I se. Jeg tager lige og laver en rød blyant her. Nu skal I se, om den kan skrive. Det kan den godt. Men jeg vil ikke skrive der. Bum. Det er svært at ramme helt præcis med den her. Jeg gør det så godt, jeg kan. Okay? Nu skal I se. Man starter fra et hjørne. Den måde, jeg gør det på. Jeg kan godt lide at starte heroppe, for eksempel. Og så tæller jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 og 26, for jeg skal helt hen til hjørnet igen. Så rundt om er der 26. Vi skal nok tage en mere på den næste side, så I lige kan se det igen. Jeg prøver at ramme stregerne, så det er hver gang, jeg kommer en streg eller et hjørne. I kan se, at jeg rammer et hjørne der. Så tæller jeg. Og det bliver så til 26. Så skal man tælle ind i. Så sætter man nogle krydser. Der er det en god idé at bruge forskellige farver, for eksempel. Så man kan kende forskel på dem. Fordi hvis jeg laver den her rød, og den der rød, og den der rød, og den der rød, så er det jo rigtig svært at se forskel på dem. Og så tæller man selvfølgelig krydserne samtidig med, at man sætter dem. Det er rigtig smart. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, syv, 14, 21, 28 plus 4, 31. Så 26 indeni og 31 udenom. Jeg går stærkt ud fra, at I kan finde ud af at lave det pænere, end jeg har gjort her. Fordi det ser ikke pænt ud. Okay? Jeg skal nok vise jer en mere på den næste side. Men det her, det er det, I skal gøre på alle de tre opgaver, jeg fortalte jer før. Den sidste side i den her video, der kommer tre videoer i det hele. Bum, det er den her. Nu forklarer jeg lige den nederste opgave til at starte med, fordi den har noget at gøre med det, vi lige har kigget på. Her har vi allerførst nogle bogstaver, der står Thule. Og der skal I faktisk tælle rundt om tid og tælle, hvor mange der er inde i, og H'et, og U'et, og L'et, og E'et. Nu tager vi lige T'et. Jeg starter op i hjørnet. Jeg siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 og 28. Man skal huske, man skal helt hen til der, hvor man startede fra. Så der er 28 rundt om, og så sætter I krydser ind i og tæller, hvor mange felter der er inde i. Okay? Den nedenunder, den vi har her, der kan I se, at vi har nogle forskellige bygninger. I skal simpelthen tælle, hvor mange trekanter der er. I kan jo for eksempel vælge at lægge de farver i, som I lavede på den første side. Så I kan kende forskel på dem. Så I har nogle trekanter. Der tæller I, hvor mange har I. Skriver her. I har nogle kvadrater. Det er der, hvor de alle fire sider er lige lange. Det er et kvadrat. Der skal I tælle, hvor mange der er dem. Og så skal I tælle, hvor mange rektangler der er. Det er dem, hvor de fire sider ikke er lige lange, men stadigvæk trekanter. Og så er der femkanter, som I skal tælle os. Okay? Det øverste på den her side, der har vi de her sømbræt. Og den kan godt være lidt svær at forstå, så derfor er det så heldigt, at jeg forklarer den. Okay. I skal
kigge på de figurer, de har tegnet her. I kan se, de har lavet en trekant, eller en firkant hedder det, på to tern. Så skal I gætte på, om I kan fylde hele sømbrættet ved at tegne samme slags figur. Om I kan så fylde sømbrættet op. Så gætter I. Jeg vil godt gætte på, det tror jeg ikke, man kan. Så sætter jeg en sur smiley. Og så bliver jeg nødt til at prøve at kigge. I kan se, at de er begyndt at tegne en. Så tegner jeg videre. Hov, det kunne man da godt. Man kunne da godt fylde hele pladen. Så det er jo sørme da en glad smiley. Ej, der bliver jeg da klogere. Og det skal I jo gøre, og I må godt vende figuren om. Altså den figur her, der fylder 3, der må I godt tegne den. Den ved der også. Og så se, om I kan få hele feltet fyldt op. Okay. Allerførst, der prøver jeg at gætte. Kan jeg fylde op, eller kan jeg ikke fylde op? Og så prøver I at tegne op bagefter, og se, om I kan få det til at passe. Okay. Jamen, stop. Jeg starter med at sige, at der vil komme nogle svære opgaver. Der kommer også nogle, der er lidt lettere. Okay? Det her, det var den første video.